flyvende fiskere. Hvor har vi de flyvende fiskere? Der løbes på grøn, og jeg tæller ned. 3, Kom så! 2, 1. Olli, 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 kom så, yeah! Kom så, kom så, kom så! Men storebror fra Greve, han vil rigtig gerne have den første plads. Det kan jeg da se. Kom så, kom så! Men nummer 4. Fart på, fart på! Udenom, så der skal virkelig Ja, løbes til. kom så, kom så! Kom så! Kom så, kom så! Ja, kom så, kom så! Yeah! Det er godt! Han nyder det. Der skal meget mere fart på, Han nyder også det. selvom man er op siden klokken 4:30. Den er hjemme! Første plads til nummer 44, anden plads til nummer 46 og tredje plads til nummer 51. Total lykke! Sidste heat. Bil nummer 45, men bil nummer 43 kommer også med nu. Kom så, Oliver, kom så! Luk svinget af! De ligger tæt her. Det er stadigvæk den blå bil, der ligger forrest. Den røde bil vil rigtig gerne med. Når brandbilen eller hvad? Nej, vi er ikke sikkert. Nummer 44 kommer ind over som vinder. Tillykke, bil nummer 44. De flyvende fiskere er altså direkte med i vores semifinale. Tillykke. Du ser helt glad ud. Var det sjovt? Ja. Og løb far godt? Ja. Er du godt klar, at du kommer ind på en førsteplads? Så nu skal du altså ud og løbe igen? Eller far skal løbe, og du skal køre. Er du klar på det? Ja. Ej, det er godt. Og hvad siger far? Har du flere kræfter? Ja. Det er godt. For der er en semifinal forud. Vi skal bare lige have afviklet endnu en mellemrunde. Og det er Team Panserøv, Team Darbæk og Team Stabel. Til de der fædre. Er der altid det her, Karlevig? Ja, det synes jeg. Jeg har gjort det sindssygt godt. Vi står her i semifinalen, og hvem ved, lige om lidt, så er der 2 af jer, der er i finalen. Hvad er det, hun hedder? Det har jeg. Ja, det er det, hun hedder. Så nu skal vi have et ordentligt billede herovre fra. Vi er klar. Vi er klar. Se fodstillingen på alle 4 fædre. Sindssygt, de er klar. Er vi klar til at råbe? Det er jo helt vildt. Hallo derovre, er vi klar til at råbe? 3, Oliver! 1. Oliver! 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 Jeg synes, de løber tæt på det. Oliver! Oliver! Kør så, kør så! Bil nummer 44 kører videre. De er oppe igen og kører det i sejt. Den er hjemme nu. Finalepladsen er hjemme. Det er hjemme lidt langt nede i feltet. Men der skal alligevel være ret til at vi sidder op og tage førstepladsen. Så der kan nærmest lundes i mål her for bil nummer 39 og nummer 44. Og til jer to, velkommen til finalen! Yes! Kæft, det er godt, mand. Ja, vi går over og gør klar, og så gør vi klar til finalen. Det er de 4 bedste, vi står og kigger på, der bare har løbet røven ud af bukserne i dag. Og nu finder vi altså ud af, hvem der alligevel har jeg skulle til at sige de flotteste ben. Men det behøver det nødvendigvis ikke sikkert være, men de hurtigste ben i hvert fald, og den dygtigste kører. Ikke? Husk på, hvad far har sagt, hvor I skal ligge henne på banen. Men samtidig må jeg jo også lige henlede opmærksomhed på, at vi må ikke køre ind i hinanden, og ingen kontakt med bilerne. Pas på hinanden. Jeg ved godt, der er en dejlig præmie på spil, men I skal alle sammen komme herfra i god behold. Kan I klare det? Er der nerver på dernede? Skal vi få det overstået? Okay, vi får det overstået.
Publikum, nu skal I alle sammen tælle ned sammen med mig. Og selvfølgelig, vi kører kun på grønt. Er I klar? 3, 2, 1. Så kører vi. Der var grønt lys. Og løbet fortsætter. Der er ingen kontakt. Der er fuldstændig fuldt udenom, hvilket vil sige, at bil nummer 8 simpelthen kører på en rigtig, rigtig flot førsteplads indtil videre. Og han der er dæk, der røget af her, men de fortsætter i ligeglade. Der er ikke noget, de kører nærmest på med 3 dæk. Men bil nummer 8 ligger så simpelthen der bare. Og jeg må sige, ja, så er det derovre, der er. Nu har det ikke med tilbage. Men vi har en førsteplads. Bil nummer 8! Juhu! Tillykke! Juhu! Ja, lad os lige kaste os op i luften. Ja, må jeg lige høre. Hvordan har du det? Far? Ja, I havde faktisk en af de dårlige placeringer, kan man sige. Så skal vi lige afvente lidt, så I laver det der vinder med. Det vil sige, altså det der med at holde helt ind til siden, det gjorde Yes! Yes! En selfie! Det der, det er et total. Og det vil sige, at du skal stå der. Værsgo og hoppe op. Scenen er din. Wow. Hvordan føles det? Sjovt. Det kan jeg da godt forstå. Og se nu der, hvad du får om halsen. En flot, flot sølvmedalje. Har du nogensinde fået sådan en medalje før? Ja. Nå, hvad havde du vundet dengang? Bare en sølvmedalje. Også en sølvmedalje, bare fordi du var en sød dreng, eller hvad? Bare fordi jeg vandt den. Okay, det er godt. Ligesom du også har vundet den i dag. I har altså været virkelig, virkelig gode. Og din far, han har vundet også dig jo. Men altså, det er simpelthen så meget lækkert. Altså værktøj og... Altså, jeg ved ikke. Der er noget, man kan slå hæk med og slå græs med og alt muligt andet. Kan du finde ud af at bruge sådan noget her? Ja, det kan jeg godt. Det var heldigt, fordi det er nemlig til dig og din søn. Fordi I simpelthen har lavet sådan en flot andenplads. Og den der, den er måske mest til dig, hva'? Ja. Hvad? Har det været godt at være med her til sæbekasseløbet? Det har været super over alle forventninger. Det har bare været sjovt og dejligt at vinde jo, eller og næsten vinde, ikke? Jo, jeg vil sige, når man står heroppe, så har man faktisk vundet. Det vil jeg sige. Tusind tak, fordi I vil være med, og tillykke med jeres fine, fine præmie. Giv dem lige en kæmpe hånd for deres flotte andenplads. Nå, og så har vi jo balladen jo. For nu kan jeg ikke huske, hvad I hed, og computeren er gået ud. Fuglesang. Tak. Det var der nogen, der heldigvis sagde i min øresnegl. Fordi, giv en kæmpe hånd til vinderen. Team Fuglesang. Vinderen af Volkswagen DM Sæbekasseløb 2014. Wow. Det er en rejse, der skulle være stående. Ja, sådan der. Har du nogensinde haft en stor medalje før? Nej. Kunne jeg have tænkt ud og sagt ja, så har det virkelig været ærgerligt, ikke? Ej, fordi den er da kæmpestor, den der. Og på denne her, ikke også? Der står der gavekort. Tillykke, Team Fuglesang. I er vinderen af Volkswagen Sæbekasse DM 2014. I har vundet et rejsegavekort fra Spis Rejser på 25.000 kroner. Fordi I gjorde det dig. Den der sorte kasse der. Altså, da du vågnede i morges, ikke? Har du også fået Havde den? du så... vi skal lige have medaljer på. Det er vigtigt. Det tror jeg, han har fået. Den der er så rigtig god, den der vogn der. Gør den ikke? Da du vågnede i morges, havde du så regnet med, at du skulle stå altså, som vinderen i dag? Det er også bare sådan en lille værktøj. Havde du det, far? Nej, jeg vil prøve at tone forventningerne ned. Men det føles jo meget rart, når man nu står her, ikke? Det kan man ikke sige nu. Og hvordan har din oplevelse været af hele løbet i dag? Jeg synes, det var et rigtig godt arrangement. Også den styring, der var på løbene, det var rigtig vellykket. Så skal vi ikke sige tak til VV for et rigtig godt arrangement? Det var en rigtig, rigtig god idé.
Jamen, skal vi så ikke give dem samlet alle sammen en kæmpe stor hånd for deres flotte finaleplads, og ikke mindst selvfølgelig et stort tillykke til Team Fuglsang for førstepladsen. Jamen, kæmpe tillykke alle sammen. Det har været en fornøjelse at have med. Jeg håber, vi ses.